Vi skal i dag arbejde med algebra. Og hvis man skal oversætte algebra, så er det egentlig at regne med bogstaver. Normalt, når I regner, så er I jo vant til, at noget hedder 2 plus 3 gange 8 minus 5. Så er det tallene, vi ren og skær arbejder med. Nu skal vi til at have nogle regneudtryk, som faktisk indeholder nogle andre ting. Det kunne være 2a plus 8b plus 8a. At vi skal forstå, hvad betyder det her egentlig? Det kunne også være 2 parentes a plus b. Det kunne også være, at hvis jeg har et kvadrat, ikke et super flot kvadrat, men det skal det være, og den her, den har sidelængden a. Hvis jeg så skal finde arealet af den her, så kan jeg faktisk sige a gange a, eller det der hedder a i anden. Det her, det behøver jeg ikke at forstå nu, fordi lige præcis det her med bogstaven, det kan godt være noget mærkeligt noget. Men når vi er færdige med det her forløb, så ved vi godt, hvordan man skal tilgå sådan nogle opgaver, hvor der er bogstaver i. Og det er egentlig det, der er vores opgave. Er I med på den rejse? Vi starter i det simple. Aller simpleste. Hvis nu, og det jeg plejer altid at sige, nu kom det godt nok til at ligne et hjerte. Jeg kan godt se, det er et æble, ikke? Nu har jeg et æble, og jeg lægger et æble til. Hvor mange æbler har man så? Markus? 2. Så har vi 2 æbler. Okay. Man kunne også sige her, at vi har 2 gange æbler. Så har vi lige pludselig regnearten med. Så egentlig mellem totallet her og æblet, der er der et gangetegn. Et usynligt gangetegn. Det her, det skal vi overføre, når det er, at vi skal regne med bogstaver. Fordi hvis jeg havde et A herovre, altså et æble er på, plus et æble herover. Hvor mange æbler har jeg så? Eller hvor mange A'er har jeg så? Luca? 2. Så har jeg 2 A. Wow, det kan da godt regne med bogstaver. Vi prøver lige. Hvis nu at jeg havde 3 æbler og lagde 8 æbler til, hvor mange æbler har jeg så? Nikolaj? 11. Så har jeg 11 A. I bund og grund, så står der her 11 gange A. Man skriver bare ikke det der gangetegn, og man tænker egentlig heller ikke på det, når man regner med det. Det her, det er det simpleste af det simpleste i forhold til at regne bogstaver. Og hvis man er med på den, så kan man nå rigtig, rigtig langt. Forstår? Så A et æble, og så stå B, så det for eksempel var pære. Ja, eller banan. Jeg kan bedst lide det bananer, fordi A for apple og B for banan. Nogle gange så er A også ananas. Fordi, og det leder jo faktisk frem til det næste. Fordi det her, det var egentlig trin 1. Nu starter trin 2. Fordi hvis nu, det bliver sådan nogle hjerteæbler. Hvis nu jeg har et æble her og et æble her, altså et æble plus et æble, plus en, nu bliver det svært, for jeg skal tage en banan. Plus en banan. Så sker der jo noget. Fordi, hvis nu jeg tager bogstaverne, så har jeg et A herovre. Plus et A her. Plus et B herovre. Hvis jeg skal regne det længere, fordi det her, det kan jeg godt gøre mindre, og man siger faktisk, at man reducerer.
så siger man 1a plus 1a, så har jeg 2a'er. Plus 1b, altså plus b. Så det, der står herovre, det er altså fuldstændig det samme, som står herovre. Og det vi har gjort, det er, at vi har lavet en reduktion. Og man siger faktisk, at man har reduceret et udtryk. Så hvis man får en opgave, hvor der står reducere udtrykket, så skal man egentlig tælle bogstaverne sammen. Så den første regel, når vi reducerer og regner med bogstaver, det er, at æblerne lægger man sammen med æblerne, bananerne lægger man sammen med bananerne. Vi kan ikke lægge A og B sammen, fordi det dur ikke. Vi kan kun lægge bogstaver, der er ens sammen. Vi kan kun lægge frugter, der er ens sammen. Nu trykker du lige på stop derovre.